Hej, mit navn er Henrik Andersen. Jeg synes lige, vi vil byde velkommen til en produktionsopdatering. Glemshøj er færdig. Syg produktion er godt. Vi på holdet synes, at vi skylder jer, som følger med i produktionen, at tænke på, hvordan det går med filmen. Fordi når det er sådan, at når man laver sådan en film, så løber man tit ind i en masse udfordringer, også når man sidder i postproduktion. Så vil jeg fortælle, at Andreas, som sidder og redigerer det, har i hvert fald over 30 minutters færdig film, som ligger klar. Og så skal selvfølgelig komponeres noget musik til. Så der skal laves en masse digitale effekter på det hele. Guds ord. Alternative sandheder. Så selvfølgelig er der lang vej nu, og vi tænker måske også, at vi bliver færdige. Det tager måske en måned. Det tager 14 dage, tænker jeg. Vi er i hvert fald færdige om et halvt år. Den er i hvert fald den er et par måneder, tænker vi. Det er også fordi, vi skal lige snakke med, og der skal også laves musik jo, kan man sige. Og en masse grønne optagelser, også som... Et halvt år, et år. Glemshøj er i hvert fald færdig i 2017. Jeg vil godt love, jeg lover 100%, jeg sværger med Bibelen. Glemshøj bliver færdig i løbet af et år. Glemshøj bliver færdig i løbet af 2017. Glemshøj bliver færdig i 2017. Tror jeg nok. Det regner med. Altså, ikke?